Naturen fylder i vores bevidsthed som aldrig før. Alligevel har den vilde natur næsten ingen plads i Danmark. Men der er et unikt sted, hvor det vilde får lov at leve på helt egne præmisser. På Skovsgård lever og ånder vi for naturen. Her går kvæg og heste frit og bidrager til en mere mangfoldig natur. Og her kan børn fordybe sig længe i aktiviteter, der bringer naturen tættere på. Også med jagten på de 99 arter, hvor selv den mindste bille får plads. I hovedbygningen fra 1887 præsenterer naturens mangfoldighed i historiske rammer. Og på Skovsgårds 400 hektar store område kan du opleve, hvad dansk vild natur er, når den får plads. På Naturdestination Skovsgård glæder vi os til at byde dig velkommen. Få mere information på skovsgård.dn.dk.